Steffen, han lige ude gå en tur med trækvogn. Lad os prøve at køre og kække mig. Kan du gå? Ja. Er du dygtig, hva'? Ja, vi bakker lidt. Tøj. Tøj. Så. Bye. Kom så. Kom så. Så går vi igen. Kom så. Ja, ja, ja. De kan lige så godt lære din tidlige alder. I skal ikke sige, at vi bruger børnearbejder her i firmaet. Kom så. Kom. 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 Ja. Yeah. Ej, nu bliver han lidt træt. Nej, nu kommer vi lige lidt igen. Ja, det må være nok for i dag. Nu har Steffen været ude at gå med trækvognen for en stund.